vi er begyndt at ramme Fie Laursen toppen, og derfor, lad os da lige se, seneste nye med Fie Laursen, det er faktisk i dag, jeg optager den 6. her, der går vi kommer lidt senere, det ved jeg, kommer op nogle uger efter. Prøv lige at se her, ikke? Prøv lige at se her, ikke? What? Fie Laursen har lejet et pornohus. Fie Laursen får rig mulighed for at arbejde, ikke? Fie Laursen, ja, hun kunne ikke da OnlyFans, ikke? Okay. Og det er altså i dag, når jeg optager, ikke? Fie Laursen genoptager sin business efter fødslen af sin søn for 7 måneder siden. Fie Laursen har fundet en måde, hvor hun både kan være den mor, hun ønsker, samtidig med, at hun kan passe sit arbejde. Jeg er i mit nye camhouse. Jeg fik hus sidste uge. Siden jeg fik min lille dreng, har det været svært at arbejde. Det har besluttet jeg at få et andet hus, så fik jeg det her hus, fortæller Fie Laursen, at står vi sådan et hus frem. Nå ja, men det er fordi, jeg troede egentlig bare, at Fie Laursen, hun lavede OnlyFans, troede bare, at det var bare nøgenbilleder og porno, andre pornovideoer osv., men det er også noget med, at hun rigtig lækker et sted. Hun streamer, altså ikke på Twitch, men så streamer hun, det var et eller andet, hun streamer camshows, du ved, ikke? Camshows, ikke? Så det er så det, hun vil bruge i det nye hus, det, ikke? Jeg er min nye camhouse, ikke? Hun streamer, altså, webcam shows, ikke? Fies arbejde består i at lave voksenvideoer på bandet OnlyFans. Jeg har ikke kunnet arbejde med min søn i huset. Det er så underligt. Jeg har brug for at adskille familie og arbejdsliv. Det giver også mening. Det giver mening, ikke? Det giver mening. Sorry, jeg fik lige en sms fra... Jeg fik lige med mig om, at Fie, at hun går live her i aften på et eller andet camgirl-site. Ikke DK web eller jeg bruger det jo ikke eller noget der. Jeg fik lige min reminder, for jeg sopper derinde. Jeg fik lige min reminder, ikke? Godt. Ikke? Ja, hun bruger for Fie Laursen viser rundt på story, men det er ikke alt Instagram tillader for sig. Jeg kan ikke vise jer alle rum, for jeg har lavet et sexrum. Griner Fie. Sexrum, altså det og igen og det er jo det der, jamen det er jo det der med, jamen altså. Det er jo det der med, at der er ikke noget galt i at tjene penge på sex og så videre. Det er der rigtig, rigtig mange, der gør. Jeg synes bare, at det er sådan, det er min holdning til, det er sådan lidt, jeg synes egentlig, at man bør ligesom udforske andre muligheder, før det kun er røv og patter og fise, og jeg ved ikke hvad, du ved ikke, og pik i kæften og så videre. Du ved, altså, jeg synes bare godt, at man kan udforske andre muligheder først, men der er noget helt til dem, der laver det. Fie Laursen, hun tjener så mange penge, jeg har på kontoen, på fucking en halv time. Du ved, altså, du ved, så hvem griner og hvem, ikke? Fie Laursen bliver ikke en eneste brugstor hus. Jeg har mange andre piger, der flyver ind fra Danmark, pigeindustrien, som jeg vil arbejde med. Det er så spændende med det hus. Okay, så hun flyver jeg har lige til 6 piger ind, så hun flyver andre camgirls ind. Jeg ved ikke, om det er hårdt at skrive, men hun flyver i hvert fald piger, der skal ned og arbejde på med noget webcam, ikke? Lækkert. Modtager had. Blot få minutter efter, fordi nogle camhouse modtager hun had for andre pigeindustrien. Nå, okay, og så for andre pornopiger, okay. Fra mit perspektiv vil jeg ikke lave video i det hus, hvor min søn er. Det er bare mine værdier. Derfor valgte jeg at bruge penge på et andet hus, så jeg kan adskille det. Hun har penge nok, jo. Jeg siger ikke, det er forkert, eller andre gør noget, kan jeg gøre det. Det har Fie fået besked om, hvordan hun efter at have søgt hus, når hun ligner med ham. Jeg er ikke den eneste forælder. Han har en far. Når jeg arbejder, er han ved sin far. Derud har vi også en barnepige, så hans far ikke er ved ham arbejder ved sin barnepige. Jeg arbejder ikke mere 2-3 timer, så er jeg tilbage. Normalt sover han, når jeg er væk, fortæller Fie. Okay. Nej, vi ved ikke, hvem Fie Laursens far, eller vi ved ikke, hvem Fie Laursens babys far er. Det er jo også ligegyldigt, jo, ikke? Så ja, altså, det hadbesked, det vil man altid, hvis man deler ting og sager, så vil man altid modtage had. Og derfor, ikke fordi vi modtager særlig meget had, synes jeg faktisk ikke, vi gør her på kanalen. Det gør jeg faktisk ikke. Men altså, jeg har fjernet kommentarerne på den her kanal, fordi jeg synes ikke, man skal bruge tid på negative beskeder. Så hvis du ikke har noget negativt, hvis du ikke har noget positivt at sige, jamen det kan man bruge uendelig meget tid på. Derfor så er kommentarer på den her kanal fjernet, og jeg har fjernet kommentarer også på TikTok, og jeg laver ikke rigtig tid til mere, for jeg synes ikke TikTok er fedt. Altså TikTok, det handler om, at du får en, der er en kommentar, bum, så svarer du på den, bum, så har du noget lækker, så kører den pingpong, det ved jeg, ikke? TikTok, det handler om kommentarer, og så videre. Men det synes jeg ikke YouTube gør. YouTube, det er mere, du ved, hvis man ser den, du ved, man har den kørende i baggrunden af second screen eller et eller andet, du ved, ikke? Så ja, Fie Laursen har altså købt et pornohus.
pornohus. Det står det her, pornohus, og hun har lavet et sexrum. Det er der ikke noget, det er der ikke noget at gøre, det er der ikke noget dårligt i. Jeg læste faktisk lige, det var faktisk det ene, det jeg havde tænkt, videoen skulle handle om, hvorfor Fie Laursen var flyttet til Spanien. Det var jo fordi, at hun blev landet en kosmetikvirksomhed. Men ja, det er selvfølgelig svært at lave en kosmetikvirksomhed, men der er det altså nemmere at være på OnlyFans. Ikke? Og igen, jeg vil ikke sige noget dårligt om dem, der arbejder på OnlyFans. Det vil ikke sige dårligt om, de tjener meget mere, end jeg gør. Jeg tjener altså ikke særlig mange monies, hvis I, hvad hedder det, er i tvivl, det er ikke så. Denne video her, hvor mange penge kommer til at tjene, måske 20 kroner eller andet, det ved. Måske 30 kroner, hvis det er for mange visninger, du ved, ikke? Altså, så der er jo ikke noget negativt i det. Hold nu op, det er Kane. Men jeg synes bare, mens vi prøver at få fokus på Kane, så synes jeg bare, at man bør ligesom undersøge mulighederne for, kan jeg tjene penge på andre måder end ren porno? Fordi jeg føler ligesom, at hvis vi kan få noget fucking fokus på det her, Kane. Kom nu. Så nu kommer det. Sådan der. Jeg føler bare, at det kan man altid gøre. Jeg vil ikke sige, at det er det laveste, men det er sådan lidt, det er sådan back-up'en, om jeg kan jo altid bare, sælge mine øjenbedler. Eller et eller andet. Jeg kan altid bare, det kan altid bare gøre. Ikke? Og det synes jeg bare, altså det, jeg synes det er fint nok, du ved. Det er jo meget normalt nu, at OnlyFans er endnu mere normalt, du ved. Før som skulle have pornostjerner, og så måske lidt mere sådan. Ja, der skulle måske lidt mere, der skulle lidt mere til, og så videre. Men nu behøver man jo ikke engang, du ved, at porno-mist. Nu behøver man ikke engang have sex med alle mulige ostekatte. Men nu kan man bare sidde hjemme og tage billeder af sin røv, ikke? Men jeg synes bare, man bør undersøge muligheden inden, at man rammer det, for det der, altså, der er jo nogle konsekvenser ved det, fordi folk kommer altså for at se din fucking røv, ikke, altså, eller se dine patter, eller det der er værre, folk kommer jo ikke for andet, det er jo lidt ærgerligt, når det er det, som er ens kvalitet, at det er røv og patter, det er lidt ærgerligt, at tjene penge på det, fordi at, altså, jeg ved jo godt, at der er måske nogen, der siger, at det er fedt nok, og så videre. Men er det, mener de virkelig det? Er det virkelig fedt at tjene penge på sex? Er det virkelig fedt? Er det det? Er det virkelig fedt, at ens nøgenbilleder og det, der er værre, ligger på internettet? Fordi en ting er, at når det ligger på OnlyFans, så ligger det også på 40.000 andre sider, fordi at hvis du har OnlyFans, jeg går ud fra alt det på nettet, der kan du fucking tage et screenshot af det, og så støder du, og så kan du gemme det, du ved, ikke? Så ja, Fie Laursen har lejet et pornohus, så der er fuld porno, og der er piger og damer, der bliver flået ind, så man kan lave mere porno. Og igen, det er fint nok, man gør det, men altså, det er jo ikke noget, jeg vil råde folk til at gøre, du ved, altså, det er jo ikke noget, jeg vil råde folk til at gøre, du ved, det vil det ikke, vel? Jeg synes igen, man skal undersøge der andre muligheder, ikke? Men det er klart, at penge er så store, at det kan være svært at sige nej, og indsatsen er meget lille i forhold til, lad os sige, du arbejder i Netto, ved, så er indsatsen meget mindre, når du laver only friends, som nogen kalder det, ikke? Ikke? Det er indsatsen meget, meget mindre. Ikke? Så ja. Rundtur. Besøger Fie Laursens pornohus. Det kunne være en god vlog. Det vil jeg overveje. Det spørger jeg hende lige om. Ikke? Ses, om jeg lige kan komme på besøg. Ikke? Hey, husk, alle videoer drakke 2023 er positive videoer. No hate på kanalen. Like videoen, hvis du går ind for no hate.